Hej alle sammen. I dag der skal jeg lave et helt afbildning til min gang. Og ja, i morgen skulle jeg høre nogle videoer, men det er fordi, at jeg har fået hørt nogle af koger, og han skal have så mange videoer, når man er ny. Okay. Jeg har bare lidt afbildning. Det starter jeg. Jeg har de sorte sokker på. Og så har jeg fået højttalende bukser. Så har jeg en og så har jeg og strømperne ved I hvorfra. De er på H&M, og bukserne er fra Nielsen. Så har jeg sådan en god lang trøje på. Sådan en grå med sådan en sort sådan oveni. Og så indenunder, der har jeg en trøje fra som der på H&M. Så mit hår, det er bare sådan løst. Magisk. Jeg har ikke rigtig noget i, men jeg har bare det en faste. Min make-up, det er bare sådan sådan mascara og alt det man bruger foundation og sådan nogle ting. Og ja, så med dig. Vi ses alle sammen. Haha. Husk at skrive ned i kommentarerne, hvis der er nogle videoer, I gerne vil se. Hej.